Okkara mævur Mads Jakobsen bosittandi I Klaksvík. Det frutjakvöld, og daman tja Mads færen til havnar av et vikuskifteskøy. Mads hefur fyrirrøka alt så vel han kunde, og hefur finnst elskarindina a koma til Klaksvíkar I vikuskiftnun, medan daman I havn. Klokkan 11 frutjakvöld, Mads og frillan hev en gåan døvra, og hona seg nu etter døvran. Nu ringer telefonen. Og I telefonen daman tja Mads, og hon sier at hon ombord av digvene av ved til Klaksvíkar. Nu Mads I tronkoskån, og det blir 8 å gjøre, og til ringer ombord av digvene som færre seneste turen ur Larvik, og be at tøyr hjelpa seg ur hese tronkostøv. Det går. Goddag, det Mads Jakobsen. Mads Jakobsen? Ja. Ja. Og jeg bor I Klaksvík. Ja. Se, er I ude på søen? Ja, ja. Nå, det var pokkers. Hvorfor det? Fordi, jeg bor I Klaksvík, ikke? Ja. Og jeg har en kæreste. Ja, vel, ja. Og hun fortalte, at hun skulle til et kursus I Torshavn I 3 dage, ikke? Ja. Og nu min elskerinde kommet til Klaksvík. Og min elskerinde, ja, hun kommet til Klaksvík for at besøge mig jo. Og vel, ja. Og nu har min kæreste, Christina Hansen, ringet og sagt, at hun ombord Digvan. Ja. Det går skidt, det her. Hvor du så henne? Jeg I Klaksvík. I Klaksvík? Ja. Vel, ja. Så nu brænder lokum sådan. Ja, det gør det I den grad. Ja, det kan jeg forstå. Se, kunne I vende om tilbage til Larvik? Nej. Det tosser man. Det kan ikke komme på særlig, jo. Nej, vi har forsket på her, og vi er kommet med en halvvejs nu. Er I det? Ja. Vi har sejlet det I 10 minutter nu. Jamen ved du hvad, altså, det går slet ikke. Altså, hun må bare ikke komme til Klaksvík. Sejler I tilbage til Larvik måske? Nej, jeg er I morgen. Gud. Ja. Først I morgen? Ja. Vi er færdige nu, jo. Vi er færdige 11:30, jo. Se, kunne I ikke lokke jer på en eller anden måde til at sætte den ind på huset? Nej, du tosser, mand. Nej, det går slet ikke. Nej, du må bare se at lukke døren og finde på noget luftnummer der, jo. Gå på huseloft og gem dig der, jo. Og der er en sovepose deroppe, jo. Du må lade skjul, må du. Ja, det bliver jeg sgu nødt til. Ja, det bliver du nødt til. Nej, vi kan ikke gøre noget der. Det er håbløst. Det var så med, du kan ringe noget for, jo. Ja, det er jo det. Vi har det for en halv ved Lervik, jo. Jamen, Christina ringede jo ikke før, end hun var kommet ombord. Ja, det er fordi, hun skal tage fokus på dig. Det er derfor. Tror du? Ja, det tror jeg. Tror du ikke? Nej, det kan vi nej, jo. Du må så med at løse det problem der, jo. Du må lade skjul. Jamen, det bliver du nødt til. Ja. Har du nogle andre forslag? Nej, ja, det går ikke, det der at lægge en sjæl på døren og sige, at du har brækket benet, ligge på sygehus, og komme på sygehus og besøge dig. Det går heller ikke. Du må finde på noget andet. Ja, men har du måske en idé om, hvad jeg skal sige? Det er søm ikke knapt. Nej, alt alt. Det må man tænke over. Du har jo 25 minutter at tænke over. Finde på noget idé. Ja. Det er det. Når man leger med elde, så plejer man at brænde sig en gang imellem. Ja, og det tror jeg nok, jeg har gjort. Ja, det tror jeg, du har. Få dig en god CO2-slukker, og så du kan få afkølet flammen lidt, jo. Ja. Kunne I ikke bare sætte en båd ud og bare lade hende flyde der? Nej, den går altså ikke. Hun må bare ikke komme til Klaksvík. Jo, det bliver nødt til, jo. Det er ikke noget godt. Vi har masser af mennesker på, jo. Ja. Jamen se, kunne du ikke tage hende med hjem til dig? Nej, for søren. Nej, du tosser jo. Jeg har min kone derhjemme. Jeg har nok med hende, jo. Nu har du råd ind i nogle lort, du må se at komme ud af det selv. Ja. Jamen det... Ja, du må lade råd, du bløje. Nu må jeg nå igen. Vi nærmer os Borgø. Ja, hold. Ja. Godt kvalt. Ja, godt. Er det her Jakobsen? Er det her Jakobsen? Fra Utvart Førja. Løs under det. Barometre.